Sigurd, I har jo faktisk flere forskellige projekter i Made Fast. I har en 3-5 stykker her. Ja, men kan du ikke lige prøve at fortælle, hvad du vil fremhæve, i hvert fald fra et enkelt projekt? Jo, altså hvad kan man sige, vi har mange forskellige projekter, og de omhandler lidt forskellige ting. Men det projekt, der måske er mest spændende, eller et af de projekter, der er meget spændende, det er måske der, hvor vi tager sådan et skridt tilbage og begynder at kigge på en kerneproces for os. Og det er egentlig noget så simpelt som at skrue en skrue i et stykke træ. Ja. Hvor vi ligesom prøver at se, hvad er det, vi kan gøre for at optimere den her lille bitte del af den her store værdikæde, som vi egentlig med administrerer i Velux. Så vil jeg jo sige, jamen altså, det har I gjort i rigtig, rigtig mange år. Så hvorfor er lige akkurat den proces en udfordring eller krævende, eller ikke noget, I har styr på allerede? Man kan sige, at hvad kan man sige, vi har været gode til at skrue skruer i vinduer i rigtig mange år. Vi har været ordentligt vinduer i 80 år efterhånden, ja. og vi er rigtig, rigtig gode til det. Men vi kan også godt se, at teknologisk der sker der rigtig, rigtig mange ting, specielt når vi snakker om dataanalyse, kunstig intelligens osv. Og vi kan også godt se, at hvis vi begynder at anvende nye datakilder, hvis vi begynder at anvende hvad kan man sige, nye måder at analysere data på, jamen, så kan vi måske også overkomme nogle af de her ting, som vi ser i vores produktion. Fordi i Velux arbejder vi meget med træ, og det er jo super materiale, det er bæredygtigt, det er rigtig lækkert, men det vokser også ud i en skov. Så hvis det har været meget regnvejr, eller dårligt vejr, eller hvis der er en jæger, der har skudt træet, eller hvad det nu måtte være, så står man faktisk med et materiale, der ændrer karakteristik, afhængig af, hvordan det nu er vokset op. Mm-hmm. Og det betyder også, at når vi prøver at putte en skrue i det, jamen, så kan vi ikke være sikre på, hvilken moment vi skal skrue i, men der er en hel masse forskellige ting, der afhænger af det træ og det underliggende materiale. Og det er også derfor, at den her indsats her, jamen, den handler meget om, hvordan vi bruger viden, og hvordan vi rent faktisk modellerer det her underliggende materiale, jamen, så vi får en fuldstændig perfekt proces. Ja. Fordi vi har jo løst problemet, det har vi jo faktisk gjort i mange år. Men hvordan er det, vi kan gøre det mere effektivt, og hvordan kan vi være gode til at gøre det her? Ja. Altså endnu bedre. Ja. Og så er det måske overflødigt at spørge om, hvordan den her indsats skaber værdi for jer. Men kan du prøve at fortælle helt konkret, jamen, hvad betyder det arbejde og det projekt, I har gang i her, konkret for jeres arbejde med produkterne og ultimativt for kunderne? Jamen altså værdien, der bliver skabt, det er, hvis vi kan få en bedre proces, jamen, så kan vi selvfølgelig optimere vores produktion af de her komponenter i Danmark. Men det betyder også, at vi kan faktisk bruge den her model, som Moe fra Aalborg Universitet han udvikler, måske også til at give noget feedback i forhold til, hvordan vi designer vores produkter. Mm. Fordi hvis vi kan ligesom få den her optimeringskæde til at rulle, jamen, så kan det også være, at vi ikke begynder at måske lave nogle designvalg, der er suboptimale i forhold til de produkter, vi gerne vil producere. Mm. Så vi kan faktisk få en hel masse værdi ud af det, ikke kun i vores produktionsselskaber, men også i hele den proces, som vi gennemgår, når vi egentlig laver nye produkter. Så ja. Det er faktisk mange flere ting end bare sådan en lille bitte ting. Ja. Så det, kan man sige, det starter meget småt, og så vokser det sig ud til noget meget større. Ja, det er en kerneproces, som jo i virkeligheden er super central for hele virksomhedens fundament. Det her med at få forskning ind i projektet, og også i praktikken. Altså, hvordan oplever du distancen mellem forskning og praktisk anvendelse i det her projekt? Jamen, det er på en eller anden måde en transformation af noget viden, der ligger sådan ude i det videnskabelige miljø, ikke? Og så få det ind og få det brugt konkret på noget ind i Velux. Og det er også derfor sådan en, når man tager udgangspunkt i noget, der er så konkret, så er det også meget, så det, hvad kan man sige, det her gap, der måtte være, det er egentlig ikke så stort. Fordi så snart vi kan lave en løsning, der rent faktisk kan anvendes og kan optimeres, jamen, så kan vi egentlig implementere den direkte. Så hvad kan man sige, den del af det, den er ikke ret stor. Så er der selvfølgelig nogle, hvad kan man sige, andre projekter, hvor vi snakker om digital transformation og så videre, hvor der er sådan lidt længere, hvad kan man sige, vej hen til, vi har noget konkret, som vi kan bruge til hverdag. Ja. Men her der er den egentlig forholdsvis kort, vil jeg sige. Ja. Godt. Jamen Sigurd Lasik Willumsen, tak fordi du havde lyst til at være med. Du repræsenterer altså virksomheden Velux. Ja, tak. Udover at gøre virksomheder mere fleksible og agile gennem blandt andet værdikædeoptimering, arbejder vi i Made Fast for at udvikle talent og bæredygtige løsninger til Produktionsdanmark. Se flere videoer om Made Fast på www.made.dk. Made, vi samler Produktionsdanmark.